hvorfor er det, du godt kunne tænke dig at tage fusen på ham? Jeg kunne godt tænke mig at tage fusen på ham, fordi Søren jo er en fyr med masser af humor og selvironi, men som også godt kan lide at tage pis på andre. Mm. Men han kan også godt formentlig klare en joke. Søren han er overbevist om, at han skal præsenteres for en stor ny musikalsk idé. Men hvad Søren ikke ved er, at idéen er ret vanvittig. Nemlig en relancering af Aqua i operetteversion. I'm a Barbie girl, in a Barbie world.